I militærkvinder har store bryster. En lokal bølle hældte akvavit ud over hovedet på Danmarks første kvindelige tostjernede generalmajor for en brigade, mens han råbte, "Er du soldat, tøs?" Dette er historien om, hvordan hendes bande dagen efter blev fuldstændig revet op med rode og tvangsforflyttet til et genoptræningskorps for samfundstjeneste af hende, der var en legende i jagerkorpset. Før du ser videoen, bedes du abonnere og give et like. Det betyder meget for os. Den demilitariserede zone, der skærer tværs over Danmarks sydfront. Den spænding, kold som is på et tyndt lag vand, flyder dagligt gennem denne sydfront. Chefen for den første brigade, vikingeholdet, som står fast vagt her, var en hidtil uset skikkelse i den danske hærs historie. Det var generalmajor Astrid Vestergaard, den første kvindelige brigadechef. De 2 stjerner, der skinnede på hendes skulder, var ikke blot et rangtegn, men et symbol på den stålkalk, der var spiret frem efter at have brudt igennem glasstaget. Hendes karriere var en levende legende. Som kvinde havde hun i over 10 år krydset fjendens linjer i forsvarets specialoperationskommando, og især i jagerkorpset, som kaldes den skarpeste kniv. De kølige øjne, der var skjult under den mørke barret, var blevet hærdet gennem hundreder af faldskærmsudspring og dusinvis af hemmelige operationer. Hun havde gennemført den mest barske træning, som de fleste mænd ikke kunne klare, som den bedste, og var uovertruffen inden for alle områder, såsom taktik, skydning, nærkamp og kampsport. Men grunden til, at hendes soldater fulgte hende oprigtigt, var ikke kun på grund af hendes overvældende kampdygtighed. Generalmajor Astrid Vestergaard var en chef med et hjerte, der var varmt som en lilje bag den stærke karisma som stål. For hende var hendes tropper ikke blot soldater, der udførte ordre, men kammerater og en værdifuld familie, som hun måtte beskytte med sit eget liv. Træningen var barsk som helvede, men så snart den var forbi, var hun den første til at holde den sårede soldats hånd og personligt sørge for varmt vand i barakken. Hendes lederskab kom ikke fra råb, men fra eksemplets magt. Hun gik forrest i den farligste rekognoscering og deltog i det hårdeste arbejde og vandt derved sine underordnedes tillid. Derfor var alle soldater i vikingeholdet parat til frivilligt at kaste sig ind i ilden, hvis hun befalede det. En kølig fredag aften sluttede en stor dansk-amerikansk fællesøvelse succesfuldt. Generalmajor Vestergaard, der havde smidt den snavsede kampuniform med støv og krudtlugt, skiftede for en gangs skyld til pænt civilt tøj. Hun havde i dag specielt kaldt 2 af sine mest værdsatte unge officerer til brigadechefens kontor. Premierløjtnant Jensen, premierløjtnant Møller, tak for jeres hårde arbejde med øvelsen. Lad os spise middag sammen. Premierløjtnant Freja Jensen og premierløjtnant Signe Møller. Begge var, ligesom generalmajor Vestergaard, fra jagerkorpset og dygtige officerer, der udførte kerneopgaver i vikingeholdets stab. De 2 premierløjtnanter kunne ikke skjule deres glæde, men var også spændte over at blive kaldt af generalmajor Vestergaard, der var en fjern seniorofficer fra kadetskolen helt op til jagerkorpset og deres idol. Generalmajor Vestergaard havde også et særligt hjerte for de 2 kvindelige juniorofficerer, der tavst fulgte den barske vej som specialoperationssoldater. De tog hen til Den Gamle Drage, et værtshus, der lå gemt i en sidegade et stenkast fra Vestsjællands Allé i Slagelse, hvor brigadehovedkvarteret lå. Dette værtshus havde ligget på samme sted i næsten 30 år. Uden nogen prangende skiltning var det kun gamle trædøre, men det var et ærværdigt sted, et slags fristed for militærfolk og veteraner fra de nærliggende enheder, og det vrimlede altid med folk ved aftentid. Bodil, 3 portioner stegt flæsk, en akvavit og 2 sodavand, tak. Så snart de åbnede døren ind til stedet, mødte tyk røg fra madlavningen og den livlige snak fra folk dem. Da generalmajor Astrid Vestergaard bestilte med sin rungende stemme, skyndte ejeren, Bodil, sig hen til dem med et venligt ansigt. Åh, se, vores generalmajor er kommet. Hvorfor har du taget så smukke unge damer med i dag? Bodil havde kendt generalmajor Vestergaard, siden hun først kom til denne enhed som oberstløjtnant, så hun havde en særlig tilknytning til hende. De er mine mest værdsatte juniorofficerer. Rigtig pålidelige og fantastiske soldater, sagde generalmajor Vestergaard og introducerede de 2 premierløjtnanter med et smil.
De satte sig ved et gammelt, men rent poleret, rundt metalbord, og inden længe blev der serveret et rygende boldfad med tyk skiveskåret flæsk og pæne tilbehørsretter. Uden at de 2 premierløjtnanter kunne nå at stoppe hende, tog generalmajor Vestergaard naturligt en tang og en saks og begyndte selv at grille flæsket. Premierløjtnant Jensen og premierløjtnant Møller var meget urolige over, at generalmajeren med 2 stjerner og endda Danmarks første kvindelige divisionschef personligt grillede kød for dem. Generalmajor, lad os gøre det. Det er i orden. I dag fjerner vi alle rangtegn. Det er bare en senior, der giver juniorofficerer mad, slap af og spis. Generalmajor Vestergaard lagde det første stykke veltilberedt flæsk på hver af de 2 juniorofficerers tallerkener. Derefter fyldte hun sit eget akvavitglas og de 2 premierløjtnanters sodavandsglas og skålede let med dem. I arbejdede rigtig hårdt under denne øvelse. Især premierløjtnant Jensen, din infiltration dybt ind i fjendens territorium for at dirigere ildstøtte var meget imponerende. Og premierløjtnant Møller, du holdt kommunikationsnetværket i live midt i det kaos. I er begge virkelig dygtige. De 2 premierløjtnanter kunne ikke skjule deres bevægelse over, at generalmajoren kendte til deres anstrengelser i detaljer. Det er generalmajor Vestergaards vejledning, der har gjort det muligt. Nej, det er et resultat af jeres sved og blod. Generalmajor Vestergaard smilede blidt, stirrede på bålfadet og sænkede derefter sin stemme med et alvorligt udtryk. Freja, Signe, I er officerer i den danske hær, og I er endda fra Jægerkorpset, som først undersøger de mest barske og mørke steder. Hvor tung vægten af den mørke barret er, genkalder jeg mig hver dag, selv nu, hvor jeg bærer stjerner. De 2 premierløjtnanter rettede deres holdning og lyttede koncentreret til hendes ord. Denne uniform, vi bærer, er en form for beskyttelse, som nationen har givet os. Hendes stemme var lav, men den gennemborede al larm i værtshuset og ramte deres hjerter præcist. Vi skal være parate til at give vores liv for landet og folket til enhver tid. Det er vores skæbne og ære. Men generalmajor Vestergaard kiggede dybt ind i de 2 juniorofficerers øjne. Men det betyder ikke, at vi et eneste øjeblik skal tage let på de troppers liv, som er betroet os. En chef eksisterer for at redde sine tropper. At redde bare en mere fra dødens dørtrin og sende dem tilbage til deres familier, det er vores største mission. Derfor udholder vi den helvedes barske træning i fredstid og sliber os selv. Hendes hvert ord var ikke kun en formaning. Det var hendes egen overbevisning, indgraveret med blod og sved gennem utallige slag, og I har en særlig styrke. De færdigheder, I har lært i Jægerkorpset, er en skræmmende magt, som almindelige mennesker ikke kan forestille sig. Husk på dette. Den magt må aldrig bruges til at forsvare jer selv eller til at udtrykke personlige følelser. En soldats magt skal kun bruges til at beskytte de svage og til at opretholde retfærdighed mod uret. Vores styrke skal kontrolleres strengt og kun bruges i de mest ærefulde øjeblikke. Premierløjtnant Jensen og premierløjtnant Møller følte en varme stige op i deres bryst, varmere end bålfadet. Det var et øjeblik, hvor de dybt inde i deres knogler igen forstod, hvorfor de havde valgt denne vej og hvilken slags soldater de skulle blive. Netop mens de 3 udvekslede en alvorlig og varm samtale, begyndte en gruppe mænd, der sad samlet i et mørkt hjørne, at kaste åbenlyse blikke mod dem. Deres barske ansigter, de store muskler og tatoveringer kunne skimtes gennem deres stramme sorte skjorter. De var allerede fulde og råbte og bandede højlydt. Først snakkede de indbyrdes, men deres samtale rettede sig gradvist mod generalmajor Vestergaards selskab. Se de kvinder der. De har alle sammen nogle flotte figurer. Hun, der sidder i midten, ser lidt ældre ud, men dem på siderne er helt unge. Hvorfor er stemningen så stram? Er de soldater? Jeg hørte, at militæret er blevet til en legeplads for tøser nu om dage. Det er nok sandt. Ak, hvor er det dog godt, at landet kører rundt. Hån og tarvelige vittigheder blandede sig. Premierløjtnant Jensens læber, der var fastlukket, sidrede. Premierløjtnant Møller kiggede nervøst på generalmajor Vestergaard. Generalmajor Vestergaard hørte deres hvisken, men ignorerede dem bevidst og vendte tavsflæsket. Læg ikke mærke til det. Det er blot larm fra uoplyste mennesker.
Lad os bare fortsætte med vores middag. Men generalmajor Vestergaards rolige reaktion provokerede bøllerne yderligere. Den største mand, der lignede gruppens leder, og som havde et ar i ansigtet, rejste sig op og vaklede med en flaske i hånden. Hans navn var Bjarne Jørgensen. Han var leder af Den Sorte Skygge, en fremadstormende voldsorganisation, der for nylig havde vokset sig stor ved at drive bordeller og ulovlige spilleklubber i området. Han drev virksomheder forklædt som lovlige, men begik alle mulige grimme forbrydelser i kulisserne. Bjarne Jørgensen nærmede sig deres spor med et klamt smil. Hvad så, piger? Er jeres soldater lege sjov? I ser alle sammen ud til at være seje, men I skal ikke sidde og kede jer her alene. Kom over i vores værelse og skænk en drink for mine brødre. Vi skal nok underholde jer. Han lugtede af alkohol og forsøgte at lægge en grå hånd på premierløjtnant Freja Jensens skulder. Fjern din hånd. Premierløjtnant Jensen advarede ham med en stemme, der var kold som is. I hendes øjne, trænet i jagerkorpset, glimtede et øjeblik et dræbende blik. Men Bjarne Jørgensen grinede bare, som om han fandt blikket endnu sjovere. Se, hvor hun spænder i øjnene. Du ser ud til at kunne dræbe en mand. Jeg er bange for at tisse i bukserne. Er du soldat, betyder det noget? Tror du, en tøs som dig overhovedet kan skyde rigtigt? Hvis I opfører jer uforskammet en gang til, vil jeg ikke lade jer slippe afsted med det. Premierløjtnant Jensen kunne ikke holde det ud længere og sprang op fra sin plads. Bordet rystede, og glassene var tæt på at vælte. Situationen var på kogepunktet. Premierløjtnant Signe Møller var helt bleg af frygt. Sæt dig ned, premierløjtnant Jensen. Generalmajor Astrid Vestergaards lave, autoritære stemme rungede i værtshuset. En soldat handler ikke hensynsløst på grund af personlige følelser. Desuden har vi ingen grund til at kæmpe mod civile. Hun sad stadig på sin plads og tørrede bordet af med en fugtig serviet, mens hun kiggede op på Bjarne Jørgensen. I hendes øjne var der hverken vrede eller frygt. Kun dyb foragt og en stille karisma, der dominerede modparten. Mine herrer, jeg tror I er meget fulde. Vil I venligst vende tilbage til jeres pladser? Vi vil gerne spise færdig i fred. Generalmajor Vestergaards yderst rolige og urokkelige attitude ramte Bjarne Jørgensens forvrængede stolthed lige i solar plexus. Han kunne ikke tolerere, at en kvinde, og endda en, der kaldte sig soldat, vovede at formane ham her i Slagelse. Et vanvittigt raseri lyste op i hans øjne. Din kælling, hvordan tør du prøve at lære mig noget? I samme øjeblik greb Bjarne Jørgensen akvavitflasken, han holdt i hånden, på hovedet, og uden tøven hældte han hele indholdet af flasken ud over generalmajor Astrid Vestergaards hoved, idet han svingede den nedad. Splat! Den kolde akvavit løb ned over generalmajor Vestergaards hoved og ansigt. Hendes pænt friserede hår blev vådt og rodet, og hendes rene civilskjorte blev øjeblikkeligt gennemblødt. Generalmajor. Skriget, som premierløjtnant Freja Jensen og premierløjtnant Signe Møller udstødte samtidigt, var ren rædsel. Tårerne, som premierløjtnant Møller havde holdt tilbage, brød endelig frem. Alle lyde i værtshuset stoppede øjeblikkeligt. Alle gæsternes øjne var rettet mod dem. Bjarne Jørgensen og hans håndlangere begyndte at grine ukontrolleret. Ha, det ser godt ud. Er det generalmajoren med 2 stjerner, der ser sådan ud? Hvorfor kom du her uden uniform og pralede? Uden uniform er du bare en våd rotte, bare en ligegyldig tøs. En bølge af forhånende spot og chikane fyldte værtshuset. Generalmajor Astrid Vestergaard sad blot stille uden at stryge det våde hår væk fra ansigtet. Akvavitdråber dryppede ned af hendes hage og ned på bordet. Hendes øjne lukkede langsomt og åbnede sig igen. Og da hun åbnede øjnene igen, var der ikke længere den milde varme fra ståliljen, der værdsatte sine tropper. Der var kun den skarpeste kniv fra jagerkorpset, lige før den skulle tilintetgøre en fjende. En stilhed sænkede sig. Lyden af madlavning, de mumlende grin fra folk, lyden af tv'et. Alt stoppede øjeblikkeligt. Alles øjne i værtshuset var rettet mod Bjarne Jørgensen med akvavitflasken og generalmajor Astrid Vestergaard, der sad gennemblødt og ubevægelig. Bjarne Jørgensens forvrængede ansigt var fyldt med hån og en følelse af sejr. Han troede, han havde vundet.
Han var overbevist om, at han fuldstændig havde knækket ånden hos den kvinde, der havde vovet at formane ham, og endda en soldat, der pralede med sine stjerner. Ha, det ser godt ud. 2 stjerner. Hun er bare en våd rotte. Hans håndlanger brød ud i latter efter ham. Premierløjtnant Jensens ansigt var hvidt af raseri. Hendes hånd søgte instinktivt mod hendes talje. Havde der været en pistol der, ville hun have trukket den uden tøven. Premierløjtnant Møller var allerede bleg og forsøgte febrilsk at stoppe de gråudbrud, der kom op i hende med sine hænder. At se deres respekterede idol, nej, generalmajoren, og endda Danmarks første kvindelige generalmajor, blive udsat for så frygtelig en ydmygelse af så vulgære bøller lige for øjnene af dem, var et chok, som om hele hendes verden brød sammen. Generalmajor. Premierløjtnant Møllers stemme rystede som en myg. Generalmajor Vestergaard løftede langsomt sit hoved. Akvavitten, der løb ned fra hendes våde hår, samlede sig ved spidsen af hendes hage. Hun tørrede ikke dråben væk. Hun rejste sig langsomt, meget langsomt fra sin plads. I bevægelsen var der ingen tøven eller rysten af vrede. En tung og uimodståelig trussel udgik fra hende, som et gigantisk krigsskib, der stiger op til overfladen fra dybt vand. Hendes blik havde ændret sig. Det var ikke den milde chefs øjne, der et par minutter tidligere havde givet varme råd til sine juniorofficerer. Det var blikket fra en toptrænet operatør fra jægerkorpset, der havde stirret på modstanderen i hundredvis af simulerede og faktiske kampe på liv og død. Det var et iseende blik, hvor alle følelser var skåret væk, og kun en kold, rationel dom var tilbage for at neutralisere målet. Ved I, sagde hun. Hendes stemme var lav og stille, men den slugte al larm i værtshuset. Hvad I lige har gjort? Der var ingen frygt i stemmen, men et ekko af koldt stål. Selv Bjarne Jørgensen tøvede et øjeblik på grund af den overvældende aura, men han genfandt hurtigt sit hån. Hvad? Har den skide kælling stadig ikke fattet det? Netop i det øjeblik, da Bjarne Jørgensen løftede den tomme akvavitflaske for at slå hende over hovedet igen, bevægede generalmajor Astrid Vestergaards krop sig. At kalde det hurtigt var utilstrækkeligt. Hendes bevægelse forsvandt fuldstændigt fra Bjarne Jørgensens synsfelt. Bjarne Jørgensens arm, der svingede flasken, skar gennem luften. I det øjeblik han blev overrasket og sagde, ramte en helvedes smerte hans solar plexus, URGH. Generalmajor Vestergaard undgik flasken og dykkede samtidig ind i Bjarne Jørgensens favn. Hun brugte ikke sin knytnæve, hun brugte sin håndkant med fingrene strakt ud. Hendes håndkant, hård som stål, hærdet gennem tusindvis af øvelser i jægerkorpset, stak som en kniv gennem Bjarne Jørgensens mave, præcist i solar plexus. Bjarne Jørgensens øjne rullede, så kun det hvide var synligt. Al luft i lungerne forsvandt på én gang, og han kunne ikke engang skrige. Mens han gispen efter vejret var ved at falde sammen, greb generalmajor Vestergaard fat i hans hår, og hun smækkede hans ansigt direkte ned på bålfadet, der stadig var varmt fra kødet, der blev stegt. Med en frygtelig lyd af brændende kød lød Bjarne Jørgensens skrig, der syntes at flænse værtshuset. Chefen! Håndlangerne, der havde grinet bag ham, rejste sig chokeret. 2 af dem greb stole og løb frem. Premierløjtnant Jensen, premierløjtnant Møller, tag hen til køkkenindgangen og sørg for, at ingen kommer ind. Generalmajor Vestergaards ordre var kold og præcis. Premierløjtnant Jensen kom endelig til sig selv. Hun greb instinktivt fat i premierløjtnant Møllers arm og løb mod døren, der førte til køkkenet i hjørnet af værtshuset. Det var den eneste retrætevej og et taktisk knudepunkt, hvor de kunne stå med ryggen til væggen. Nu stod 4 bøller foran generalmajor Vestergaard. 2 med stole og 2 med bare naver. Din skøre kælling. Manden med stolen svingede den over hovedet. Generalmajor Vestergaard undgik den ikke. I stedet tog hun et skridt fremad. Hun greb fat i benet på den svingende stol med den ene hånd, og hun udnyttede den kraft til at trække stolen til sig, samtidig med at hun sparkede manden på skinnebenet. Knæk! Med en frygtelig lyd af knoglebrud faldt manden om med et skrig. Generalmajor Vestergaard kastede den stjålne stol som et spyd mod den anden mand, der kom løbende fra siden. Manden tog slaget i maven og faldt bare over. De 2 resterende mænd kom løbende og slog til samtidig. Generalmajor Vestergaard vred sin overkrop let og undgik den enes knytnæve.
og i samme øjeblik hun undveg, ramte hun den andens tinding med sin albue. Med en dump lyd faldt manden skummende om på stedet. Den sidste mand blev lamslået af rædsel over det overvældende syn og tøvede med at slå. Generalmajor Vestergaard missede ikke chancen. Hun satte sig på hug og fældede manden med et benspark. Da manden mistede balancen og faldt forover, greb generalmajor Vestergaard ham i nakken og smækkede ham ned i gulvet. Kun 15 sekunder. 5 store bøller var blevet fuldstændig pacificeret af en kvinde, der var generalmajor i den danske hær og tidligere toptrænet operatør i specialoperationsstyrkerne. Værtshuset var igen denne gang indhyllet i frygtfyldt stilhed. Generalmajor Astrid Vestergaard stod midt i blandt dem uden at stryge det akvavittvåde hår væk. Hendes vejrtrækning var ikke det mindste anstrengt. Hun gik hen til Bjarne Jørgensen, der stønnede med ansigtet på boldfadet. Din magt er ikke beregnet til at blive brugt til sådanne ting. Hun gennemsøgte Bjarne Jørgensens skjortelomme. Sammen med hans pung fandt hun en slidt sort lædernotesbog. Generalmajor Vestergaard åbnede den uvilkårligt, og hendes øjne snævrede ind. Det var ikke blot en liste over kontakter. Der var detaljerede stednavne som Slagelse Midtby, Vestsjællandscentret og havneområdet, sammen med ord som bestikkelse, beskyttelsespenge, ordrenter og beløb samt flere kontonumre. Dette var ikke bare en lokal bølle. Det var hovedbogen for Den Sorte Skygge, en stor ulovlig voldsorganisation, der opererede i Slagelse og omegn. Generalmajor Vestergaards blik stoppede på den sidste side i notesbogen. Der var navnet Den Sorte Skygge og en liste over de ulovlige spilleklubber og bordeller, de styrede. Generalmajor Astrid Vestergaards ansigt blev iskoldt. Dette var ikke blot en sag om fornærmelse af en soldat. Fjender, der snydte borgerne og truede den militære disciplin, opererede i Slagelse, det frontlinjeområde, som hendes brigade beskyttede med livet som indsats. Hun stak notesbogen dybt ned i sin egen lomme. Bodil, jeg beklager. Jeg vil betale for alle ødelagte genstande, sagde hun til ejeren, der stod og rystede bag køkkenbordet. Og premierløjtnant Jensen. Ja, generalmajor. Ring straks til militærpolitiet. Det er en direkte ordre fra generalmajoren. Beordre hele specialstyrken under militærpolitiet til at rykke ud, og kontakt også politidirektøren i Slagelse direkte. Fortæl ham, at jeg lige har fanget alle medlemmer af Den Sorte Skygge i den gamle Drage. Anmod om fælles efterforskning. Der var ikke et gran af tøven i hendes stemme. Og sørg for at spærre dette værtshus helt af, indtil politiet og militærpolitiet ankommer, så de ikke kan flygte eller destruere beviser. Den gnist, der startede i det lille værtshus i Slagelse den aften, var begyndelsen på en kæmpe storm, der skulle ryste den danske sydfront. Klokken var over 22, og sidegaden nær Vestsjællands Allé i Slagelse lignede pludselig en krigszone. De grelle blinkende lygter farvede de gamle butiksbygninger røde og blå. De sorte mandskabsvogne fra den 1. brigades militærpolitisk specialstyrke og patruljevogne fra Slagelse politisk drabsafdeling omringede den gamle Drage tæt. Den første, der kom ud af døren, var generalmajor Astrid Vestergaard i sit gennemblødte civiltøj. Politiet og militærpolitifolkene, der var rykket ud, holdt vejret et øjeblik ved hendes værdige og kølige udstråling. Derefter blev medlemmerne af Den Sorte Skygge, inklusive Bjarne Jørgensen, med et blodigt ansigt, trukket ud med begge arme bundet af militærpolitifolk. Politidirektøren i Slagelse og kommandanten for et brigades militærpoliti var forfærdet, da de ankom til stedet. Generalmajor, hvad er der dog sket? Har de det godt? Militærpolitichefen skyndte sig hen og hilste. Generalmajor Vestergaard strøg det våde hår væk en gang og sagde lavt, jeg har det fint, men mit ansvarsområde havde det ikke godt. Hun trak den sorte notesbog op af lommen og rakte den til politidirektøren. Dette er ikke blot en sag om vold. Disse mænd er Den Sorte Skygge, en organisation, der har begået ulovligt spil, alfonseri og pengeafpresning i dette område. Dette er deres kriminalitetsbog. Politidirektørens ansigt blev hvidt, da han modtog notesbogen. De kendte vagt til Den Sorte Skygges eksistens, men havde ikke været i stand til at fastslå identiteten af dem, der hastigt voksede i styrke i takt med byudviklingen. Og nu havde en aktiv generalmajor
og Danmarks første kvindelige generalmajor personligt sikrede nøglebeviser midt i deres hovedkvarter. Straks generalmajor Vestergaards stemme rungede som en natlig kommandocentral. Opret en fælles militærpoliti efterforskningsgruppe i brigadens kommandocentral. Kommandanten for militærpolitiet skal føre specialstyrken for straks at sikre de steder, der er nævnt i denne bog. Politidirektøren skal overføre alle disse mænd til Slagelse Politigård og samtidig anmode om samarbejde fra Rigspolitiets Nationale Efterforskningscenter. Fra dette øjeblik begynder Operation Sort Skygge. Ja, generalmajor. Fattet. Ved midnatstid var den første brigades kommandocentral fyldt med en spænding, der var mere intens end nogensinde. På den store taktikskærm var der i stedet for det sædvanlige operationsområdekort et kort over Slagelse og de omkringliggende byer. Generalmajor Astrid Vestergaard, klædt i kampuniform, stod foran skærmen med en kommandostav i hånden. Bag hende stod brigadens stabsofficerer og militærpolitiets chefer, samt lederen af Slagelse Politis drabsafdeling og ledende betjente fra Rigspolitiets efterforskning. Nuværende tidspunkt 04:20. Vi har sikret lederen af den sorte skygge, Bjarne Jørgensen, og har fået fat i deres hovedbog. Generalmajor Vestergaard pegede på hvert sted, der stod i notesbogen. De har oprettet et skjult kontor i Slagelse Midtby og har reelt kontrolleret snesevis af værtshuse i Slagelse og omegn og afpresset beskyttelsespenge. Desuden er der tegn på, at de har lejet snesevis af lejligheder i Vestsjællandscentret og drevet organiseret ulovlig prostitution. Hendes briefing var systematisk og kold som en militær operation. Dette er ikke blot et problem med civil sikkerhed. Vores brigade er en frontlinjeenhed, der beskytter Danmarks hjerte. At en stor voldsorganisation opererer i et sådant militært grænseområde, er i sig selv et hul i vores sikkerhed. Hun vendte sig mod militærpolitichefen. Militærpolitiet skal straks sikre den sorte skygges ulovlige lånebøger. Gennemgå dem grundigt for at se, om der er bare én person fra vores brigade, der har taget ulovlige lån eller er involveret. Hvis der er det en alvorlig trussel, der kan misbruges som en kanal for militær hemmelighedslækage. Det vil jeg huske på. Rigspolitiets efterforskning. Hun kiggede nu på politibetjentene, spor deres pengestrømme. Vi skal finde ud af, om der er større kræfter bag dem, eller hvor deres sorte penge er endt. Operationen skal foregå hurtigt og hemmeligt. Inden daggry denne nat skal vi skære hoved og hale af denne giftige slange kaldet Sort Skygge, der har slået rod i Slagelse. Alle enheder og myndigheder skal straks indlede handling. Da generalmajor Vestergaards ordre blev givet, begyndte kommandocentralen at bevæge sig koordineret. 2:00 om natten. 7. etage i en almindelig bygning i Slagelse Midtby, hvor et kontor med skiltet Dragen hang, blev stormet af militærpolitiets specialstyrke og betjente fra Rigspolitiets efterforskning. Det var den sorte skygges reelle hovedkvarter. Da de brød døren op og trængte ind, gjorde snesevis af bandemedlemmer, der ikke havde nået at ødelægge beviserne, voldsom modstand. Hvad fanden er I for nogen? Bandemedlemmerne løb frem med jernrør og baseballbats. Men de havde valgt den forkerte modstander. Alle ned på gulvet. Vi skyder, hvis I bevæger jer. I spidsen stod militærpolitiets specialstyrke. Og blandt dem var premierløjtnant Freja Jensen, der havde fået særlige ordre fra generalmajeren om at lede aktionen. Som generalmajeren havde lært hende, knækkede premierløjtnant Jensen armen på et stort bandemedlem, der løb mod hende og sparkede samtidig en anden i maven. Nærkampsteknikken, hun havde lært i jægerkorpset, var på et helt andet niveau end almindelige bøllers kampe. Hendes bevægelser var præcise, korte og dødbringende. De andre militærpoliti og politifolk overtog hurtigt kontoret med en koordineret indsats. Der strømmede harddiske fra computere, hundredvis af muldyrtelefoner og andre regnskabsbøger frem, der understøttede Bjarne Jørgensens notesbog. Samtidig blev ulovlig prostitution afsløret i en lejlighed i Østerbro, og den sorte skygges mellemledere blev arresteret på stribe. 4:00 om morgenen i et afhøringslokale på Slagelse Politigård
Foran Bjarne Jørgensen, der stadig holdt tæt, på trods af en hel nats afhøring, dukkede generalmajor Astrid Vestergaard personligt op. Bjarne Jørgensen. Generalmajor Vestergaard hældte kassen med beslaglagte beviser ud foran ham. Notesbøger, computere, muldyrtelefoner væltede ud på bordet. Dit skjulested er ryddet. Alle dine mænd er fanget. Du har intet tilbage at støtte dig til nu. Bjarne Jørgensens øjne rystede af frygt. Han indså først nu, at den kvinde, han havde provokeret, ikke blot var en fuld soldat, men en generalmajor, der kunne vælte hele hans imperium på en nat. Jeg tog fejl. Lad mig leve. Generalmajor Vestergaard kiggede koldt ned på ham. Loven vil dømme dig for din forbrydelse. Men hvis du angrer oprigtigt. Hun skubbede et stykke papir over bordet. Fortæl alt, hvad du ved. Hvem der er over dig, og hvad du har gjort indtil nu. Det er din sidste chance for at gøre det mindste som menneske. I det øjeblik kom der et hastigt opkald fra kommandocentralen. Militærpolitikchefens paniske stemme lød fra røret. Generalmajor, der er et problem. Vi har fundet navne på officerer fra vores brigade i den sorte skygges ulovlige lånebøger. Det er ikke kun en eller to. Generalmajor Astrid Vestergaards øjne brændte. Den virkelige fjende var måske indeni. I de tidlige morgentimer, lige før daggry, var luften i den første brigades kommandocentral iskold. En tung stilhed, tungere end trætheden fra nattens operation, tyngede generalerne og stabsofficererne. Generalmajor Astrid Vestergaard sad i sin kontorstol og kiggede ned på listen, som militærpolitichefen lige havde rapporteret. Navnene, der var printet på papiret, 1 kaptajn, 2 premierløjtnanter og 1 oversergent. Alle var værdsatte officerer fra vikingeholdet under hendes kommando. De havde taget lån fra den sorte skygges ulovlige låneforretning. De skyldte fra tusindvis til 10.000vis af kroner. Generalmajor Vestergaards knytnæve rystede. En følelse af forræderi og skuffelse, der ikke kunne sammenlignes med den ydmygelse, hun havde lidt af bøllerne aften før, gennemborede hendes hjerte. Krige falder altid fra indeni, mumlede hun lavt. Hendes egne tropper havde pansat deres sjæle til sorte penge, afpresset fra folket. Dette var ikke blot en personlig forseelse. Det var et alvorligt sikkerhedsproblem, der kunne vælte hele disciplinen i en frontlinjebrigade. Hvis den sorte skygge havde brugt denne gæld som løftestang til at kræve militær information, ville der være sket en ufattelig rædselsvækkende katastrofe. Militærpolitichef. Ja, generalmajor. Afskaf alle de pågældende personers våben og indkald dem straks til generalmajorkontoret, fattet, og bed premierløjtnant Freja Jensen og premierløjtnant Signe Møller om at komme med. Ja, de er vidner til alt, der skete i går aftes. Og der er noget, de skal se i fremtiden. En halv time senere stod de 4 officerer med bøjede hoveder som kriminelle i generalmajorkontoret, og bag dem stod premierløjtnanterne Freja Jensen og Signe Møller med stramme ansigter. Generalmajor Astrid Vestergaard sad ved sit skrivebord og studerede langsomt ansigtet på hver enkelt. Kaptajn Larsen, der var i gamblinggæld. Premierløjtnant Hansen, der havde taget lån efter en mislykket aktieinvestering. Alle var officerer, som hun tidligere havde opmuntret som dygtige, løft hovedet. De 4 officerer tøvede og løftede langsomt hovederne. Deres øjne var blodskudte af frygt og skam. Ved I, hvad jeg gennemgik i går aftes? Jeg er ikke sikker, generalmajor. Generalmajor Vestergaard fortalte roligt om den ydmygende begivenhed aftenen før, hvordan hun blev ramt i hovedet med akvavitflasken og hånet. Og hun fortalte hele processen, hvor hun pacificerede dem og knuste den sorte skygge. Premierløjtnant Jensen og premierløjtnant Møller bed sig i læberne, som om de genoplevede mareridtet. De I lånte penge af, er de samme, der hældte akvavit ud over jeres generalmajor og hånede mig. I har solgt jeres ære som soldater til parasitter, der snyder de borgere, I skal beskytte, og til dem, der ydmygede jeres chef. Generalmajor Vestergaard rejste sig fra sin plads og gik hen mod dem. Hendes stemme rystede af vrede, men der var ingen tårer. Hvorfor gav folket jer et våben? Gav de jer det, så I kunne betale spillegæld og drikkepenge? Den gæld, I har pådraget jer, er ikke blot penge. Det er en lænke, der binder jer, og en plet på hele vikingeholdets ære.
Under hendes bebrejdelse knælede kaptajn Larsen, ude af stand til at holde det ud længere. Generalmajor, jeg har begået en dødssynd. Tilgiv mig. Bare én gang. Tilgiv mig. Tilgivelse. Generalmajor Vestergaard kiggede koldt ned på ham. I vil blive straffet strengt i henhold til militærloven. Ingen kan undgå disciplinær straf. Det er den naturlige konsekvens for den forbrydelse, I har begået. Fortvivlelsen dækkede de 4 mænds ansigter. Frygten for, at deres militære karriere var slut, skyllede ind over dem. Men generalmajor Vestergaards stemme sænkede sig en smule. Jeg har ikke tænkt mig at smide jer væk. Hun kiggede på premierløjtnanterne Freja Jensen og Signe Møller, der stod bag dem. I går sagde jeg til de 2 premierløjtnanter, at en soldats magt eksisterer for at beskytte de svage og for at bekæmpe uret, og at denne magt skal kontrolleres strengt. Hun kiggede igen på de 4 officerer. I begik en forbrydelse, fordi I ikke kunne kontrollere jeres begær. Derfor skal I nu betale for den forbrydelse, I har begået med jeres sved. Dette var den genoptræning, hun pålagde dem. Jer 4 vil, efter jeres juridiske straf, blive overført til den 1. brigades, det særlige genoptræningshold, i stedet for at vende tilbage til jeres oprindelige enheder. Og I skal tage til de mørkeste og mest skyggefulde steder i Slagelse og omegn, netop det område, hvor den sorte skygge huserede. I skal i de næste 6 måneder arbejde for jeres naboer, som I vendte ryggen til, iført arbejdstøj i stedet for kampuniform. I skal reparere de ældres huse, der led under ågerkarler som den sorte skygge, rengøre butikkerne hos de handlende, de afpressede, og patruljere dag og nat for deres sikkerhed. Der var en ubøjelig fasthed i hendes stemme. Se med jeres egne øjne, hvis blodige tårer har skabt de beskidte penge, I lånte. Ankre dybt ved at hjælpe de mennesker, I skulle have beskyttet, mens I bar uniformen med jeres egne hænder. Det var ikke blot en straf. Det var generalmajor Astrid Vestergaards unikke metode til at få dem, der havde mistet essensen af at være soldater, til igen at forstå deres pligt med deres krop. Og disse 2 officerer skal overvåge og lede jeres samfundstjeneste. Hun pegede på premierløjtnanterne Freja Jensen og Signe Møller. Bevis, hvordan I genopstår foran de vidner, der så jeres ydmygelse og frygt i går aftes. Premierløjtnant Jensen og premierløjtnant Møller forstod generalmajorens dybe hensigt og hilste. Dette var hendes store plan, at genoprette de faldne seniorofficerer og samtidig lære de 2 unge officerer, hvad sandt lederskab var. Til sidst tænkte generalmajor Vestergaard på aftenens hovedsynder, Bjarne Jørgensen. Han havde allerede tilstået alle forbrydelser og var blevet arresteret. Fortæl også Bjarne Jørgensen i fængslet, at når han har betalt for sine forbrydelser, skal han vælge, om han stadig vil bruge sin magt til at plage folk, eller om han vil bruge den til at bygge bare et væltet hegn mere. Som jeg sagde i går, valget er hans. Om morgenen, da alt var klaret, tog generalmajor Astrid Vestergaard premierløjtnanterne Freja Jensen og Signe Møller med til et observationspunkt, der havde udsigt over Lillebælt. Den røde sol stod op over horisonten. Kan I se det? De 3 kvindelige soldater kiggede på den majestætiske solopgang, der brød gennem mørket. Det er ikke kun hegnet, vi beskytter. Det er det almindelige liv for vores folk bag det hegn og deres ære. Det vi gjorde i går aftes, var blot at fjerne en indre fjende, der truede det liv. Vores virkelige mission er derhenne, hvor solen står op. I den kolde morgendue brændte øjnene på den kvindelige generalmajor og de 2 unge officerer, der skulle følge i hendes fodspor, varmere og mere intenst end den nyligt opståede sol. I en gammel sidegade i Slagelse, som byudviklingen ikke havde nået, stod en containerbarak med et midlertidigt skilt. Den 1. brigades særlige genoptræningshold. Dette var det nye opholdssted for kaptajn Larsen, premierløjtnant Hansen, premierløjtnant Andersen og oversergent Nielsen i de næste 6 måneder. Den første morgen fik de udleveret grå uniformer i stedet for kampuniformer. På skulderen var der et gult mærke med teksten særlig genoptræningshold i stedet for rangtegn. Ved containerbarakken blev de mødt af premierløjtnant Freja Jensen og premierløjtnant Signe Møller i deres fulde kampuniformer. Premierløjtnant Jensen bekræftede deres tilstedeværelse med et iskoldt udtryk. Fra i dag er jeg, premierløjtnant Freja Jensen, leder af jeres tilsyn. Ved siden af mig står premierløjtnant Signe Møller.
Kaptajn Larsens læber dirrede. At blive ledet af en yngre kvindelig officer, som for blot et par dage siden havde hilst respektfuldt på ham, knuste fuldstændig hans resterende stolthed. Vores mission er samfundstjeneste. Generalmajorens ordre er absolut. Fra i dag hjælper I med genopbygningen for de lokale, der blev skadet af den sorte skygge. Den første opgave er hos Bodil Bakeri i Slagelse Midtby. De 4 medlemmer kørte ikke i militærpolitiets køretøjer, men på ladet af en gammel grøn militærlastbil. Bodil Bakeri i et hjørne af Slagelse Midtby var et forfærdeligt syn. Spor efter den sorte skygges hærværk, fordi ejeren ikke ville betale beskyttelsespenge, var tydelige. Glasdøren var splintret, og ovnen og redskaberne til at bage var smidt ud på gaden. Inde i butikken var der kun glasskår og ødelagte melposer overalt. Ejeren, en 70-årig kvinde, sad sammenkrøbet på den anden side af vejen med et fortvivlet udtryk. Premierløjtnant Jensen delte handsker og sække ud til de 4 medlemmer. Instruktioner. I skal genoprette dette sted til dets oprindelige stand. Fjern alle glasskår og bortskaf de ødelagte redskaber. I skal starte nu. Kaptajn Larsen var forfærdet. Han havde ikke gået på kadetskolen og fået sin kaptajnsgrad for at rydde op i affald. Han smed handskerne på gulvet. Premierløjtnant Jensen, er det ikke for meget? Ja, vi har begået en forbrydelse, men at tvinge officerer til at udføre sådant manuelt arbejde, det er en krænkelse af vores værdighed. Premierløjtnant Hansen og premierløjtnant Andersen kiggede forlegent på kaptajn Larsen. Det var da oversergent Nielsen, der tavst havde taget handskerne på, talte. Kaptajn Larsen, vi er kriminelle, før vi er soldater. Han sagde ikke mere og begyndte som den første at rejse den væltede ovn op. Premierløjtnant Jensen tog et skridt frem mod kaptajn Larsen. Hendes øjne rystede ikke. Krænkelse af værdighed, siger du, kaptajn Larsen. Hvad med det, den ældre kvinde, der sidder derovre, har oplevet? Hun pegede på den ældre kvinde. Hun har bagt brød her hele sit liv og opfostret sine børn. Men præcis de mænd, vi lånte penge af, knuste hendes livsværk. Vores grådighed, vores dovenskab blev til bøllernes jernrør og knuste hendes liv. Er din værdighed stadig vigtigere? Premierløjtnant Jensens stemme rungede i smøgen. Generalmajoren sagde, at I skulle betale med jeres sved. At jeres gæld ikke er penge, men hendes blodige tårer. I får ikke lov til at forlade dette sted, før I forstår det. Hun samlede handskerne op, der lå ved kaptajn Larsens fødder, og gav ham dem som en byrde. Vælg. Skal du træde ud af militæret i vanære her og nu, eller skal du tage disse handsker på og rense op i vægten af den forbrydelse, du har begået med dine egne hænder? Kaptajn Larsens ansigt skiftede fra rødt til blåt. Han stod et stykke tid med knyttede næver. Butikkens handlende begyndte at samle sig og hviske. Er det ikke soldaterne? Hvorfor gør soldaterne det der? Jeg hørte, de fangede de bøller, men var de morn i ledtog med den? Hvisken ramte dem som knive i brystet. Det var da premierløjtnant Signe Møller gik hen til den ældre kvinde, knælede stille og tog hendes hånd. Mor, vi har alle taget fejl. Vi kom for sent. Vi er virkelig kede af det. Tårerne samlede sig i premierløjtnant Møllers øjne. Hun kunne ikke holde de overvældende følelser tilbage, da generalmajorens ydmygelse aftenen før og rædslerne foran hende smeltede sammen. Den ældre kvinde kiggede blot på premierløjtnant Møllers hånd, uden at sige et ord. Kaptajn Larsen, der så synet, bøjede sig langsomt, meget langsomt, og han samlede handskerne op fra gulvet og tog dem på. Han begyndte tavst at samle de knuste glasskår op. Premierløjtnant Hansen og premierløjtnant Andersen skyndte sig at tage sække og hjælpe ham. Deres første samfundstjeneste begyndte således. Dagen var varm. Arbejdstøjet blev hurtigt vådt af sved. Stanken af gæret mel og vand, der var blandet sammen, stak i næsen. Stoltheden som officer og selvopfattelsen som elite blev begravet i stanken og støvet. De arbejdede i 8 timer i træk. De bevægede sig bare som maskiner, uden at sige et ord. Om aftenen, da butikken var nogenlunde ryddet op, fandt oversergent Nielsen noget under ovnen. Det var en gammel silkepung dækket af støv. Mor, er det her? Oversergent Nielsen rakte den til den ældre kvinde. Hun tog pungen og brød ud i gråd. Åh, mine børn, det var de småpenge, jeg havde sparet sammen til mit barnebarns universitetsgebyr.
Bøllerne tog alt, og kun denne var tilbage. Gud. I pungen var der kun et par krøllede 100 kronesedler og nogle mønter. I det øjeblik frøs de 4 officerer. De indså sandheden. De penge, de havde lånt af den sorte skygge, de penge, de havde brugt på aktier, gambling og sjov, var præcis de blodige penge, denne ældre kvinde havde tjent. Kaptajn Larsen dækkede sit ansigt med den handske påklædte hånd. Hans skuldre begyndte at ryste voldsomt. Det var ikke vrede eller uretfærdighed. Det var en skam og skyldfølelse, der gennemborede hans knogler. En følelse, han aldrig før havde kendt. Premierløjtnant Freja Jensen og premierløjtnant Signe Møller vendte også hovedet væk og kunne ikke se synet i øjnene. Den nat i containerbarakken så ingen af de 4 mænd. De indså endelig, hvor tung vægten af den uniform, de havde båret var, og hvor grim den forbrydelse, de havde begået var, mens de sad midt i asken. Tiden fløj som vand. Det særlige genoptræningsholdsaktiviteter gik ind i deres anden måned. I Slagelse og omegn var de nu ret kendte skikkelser. De lokale, der først havde været skeptiske over for soldaternes show, begyndte langsomt at åbne deres hjerter for de mænd, der tavst arbejdede hårdt og svedte. Kaptajn Larsen klarede ikke længere. Han var den første, der stod op og pakkede værktøjet, og den sidste, der blev for at rydde op. Premierløjtnant Hansen og premierløjtnant Andersen var blevet de ældres hjælpere, og oversergen Nielsen, der var god med hænderne, blev kaldt Mester Nielsen, da han hurtigt reparerede ødelagte døre og hegn. De var soldater, men de bar hammere i stedet for rifler. De lavede planer for reparation af ældres tag i stedet for taktikplaner. Deres ansigter var brændt sorte af solen, og deres hænder var hårde af hård hud. Men deres øjne var klarere end nogensinde, i modsætning til for 2 måneder siden, da de var bange og tynget af gæld. Premierløjtnant Freja Jensen og premierløjtnant Signe Møller havde fulgt deres forandring tæt. Først havde de været vagter med en skarp holdning, men nu begyndte de at vurdere dem som kolleger, der svedte sammen med dem. Så kom en nat i juli, midt i regntiden. Regnen væltede ned som vanvittig. Alarmbeskeder om, at vandstanden i Lillebælt steg hastigt, bimlede uafbrudt. Det særlige genoptræningshold kæmpede for at forhindre oversvømmelser ved at stable sandsække i boligområderne tæt på åen. Klokken var over 22. Regnen syntes at stilne af et øjeblik, da en rumlende lyd pludselig fik jorden til at ryste. Hvad? Er det et jordskælv? Der råbte nogen. Der, bjerget skrider. Deres blikke rettede sig mod det sted, hvor en del af den lille bakke bag boligområdet, der ikke kunne holde den enorme mængde regn, skred ned. Jord og store sten samt knækkede træer dækkede øjeblikkeligt 3 gamle rækkehuse, der lå nedenfor. Bang! Crash! Strømmen gik, og alt blev mørkt. Blandt lyden af regn blandede folk skrig sig. Hjælp! Det er faldet sammen. Husene er faldet sammen. I det øjeblik frøs alle til af frygt. Det var, da kaptajn Larsen var den første til at genvinde fatningen. Alle, hold hovedet koldt. Dette er ikke en øvelse. Det er en reel situation. Hans stemme var ikke længere en slagen mands, der var utilfreds. Det var stemmen fra en feltkommandør, der ledede hundreder af tropper. Oversergen Nielsen. Hent alt lysudstyr, reservebatterier og højttalere fra lastbilen. Lys er topprioritet. Premierløjtnant Hansen. Premierløjtnant Andersen. Rapporter straks situationen til 112 og brigadens kommandocentral. Rapporter den præcise placering, omfanget af skader og det anslåede antal begravede personer og anmod om øjeblikkelig assistance. Premierløjtnant Jensen, premierløjtnant Møller. Han råbte til de 2 officerer, der førte tilsyn med dem. I er fra jagerkorpset, så I kan vurdere situationen hurtigere end mig. Tag kontrol over stedet, marker områder med risiko for yderligere sammenstyrtning, og tag jer af evakueringen af beboerne. Vi fire går ind i det begravede område. Der var ingen tid til tøven. Premierløjtnant Jensen nikkede straks. Fattet, vi tager os af evakueringen. Overanstreng jer ikke. De 4 medlemmer af genoptræningsholdet løb uden tøven gennem regnen og jordskredet mod de sammenstyrtede rækkehuse. I deres hænder var der hakker og koben i stedet for M95 rifler. Stedet var et helvede. Første sal i rækkehusene var fuldstændig dækket af jord, og anden sal hældede faretruende.
Hjælp mig! Mit barn er derinde. En kvinde græd og gravede vanvittigt i ruinerne. Hvor er barnet? Lejlighed 2A i 2A. Halvdelen af lejlighed 2A var begravet i jorden. Forbandet. Indgangen er blokeret, råbte kaptajn Larsen. Oversergent Nielsen. Vinduet derover. Vi går ind gennem vinduet. Oversergent Nielsen rev det bøjede trammevindue af med kobenet. Kaptajn Larsen pressede sig først ind gennem det knuste vindue. Mørke, støv og gaslugt blandede sig og gjorde det svært at trække vejret. Min dreng, lille ven, svar mig. Der hørte han en svag gråd. Mor, jeg er bange. En 7-årig dreng lå sammenkrøbet i et lille rum mellem sengen og en væltet væg. Det er i orden. Onkel er kommet for at redde dig. Jeg er en soldat. I det øjeblik kaptajn Larsen skulle til at tage barnet i sine arme, rystede bygningen voldsomt igen. Fare! Kom hurtigt ud! Premierløjtnant Hansen råbte udefra. Kaptajn Larsen krammede barnet tæt og kravlede ud gennem vinduet. I det øjeblik han rakte barnet til dets mor, faldt gulvet på anden sal helt sammen. Pyha! Men der var ingen tid til at hvile. Lejlighed 3C. Der er en ældre kvinde, der ikke kan bevæge sig, råbte premierløjtnant Andersen. 3. sal var endnu ikke faldet sammen, men den eneste trappe var kollapset, og de var isolerede. Der er ingen vej udenom. Ræb. Det var da oversergent Nielsen pegede på byens gasrør ved siden af rækkehuset. Jeg kan klatre op ad den. Det er farligt. Den er våd af regnen. Den er glat. Men det er den eneste vej. Jeg var klatreinstruktør i jægerkorpset. Jeg kan klare det. Oversergent Nielsen tøvede ikke og begyndte at klatre op ad det regnvåde rør. Musklerne, han havde opbygget i aktiv tjeneste, skubbede ham op til 3. sals højde. Han brød vinduet, gik ind og bar den ældre kvinde, der ikke kunne bevæge sig, på ryggen. Hvordan kommer vi ned nu? I et øjeblik af fortvivlelse rev oversergent Nielsen gardinerne i rummet ned og bandt sig selv og den ældre kvinde stramt sammen. Og han begyndte langsomt og forsigtigt at glide ned ad røret, som om han udførte en klatreøvelse fra specialstyrkerne. Da de satte foden på jorden, ankom endelig 112 redningsholdet og militærpolitiets specialstyrke til stedet. Kaptajn Larsen, premierløjtnant Hansen, premierløjtnant Andersen og oversergent Nielsen stod dækket af jord og mudder og trodsede den silende regn. De havde reddet 4 liv. Blodet flød fra deres hænder, men deres øjne lyste stærkere end nogensinde. Premierløjtnant Freja Jensen og premierløjtnant Signe Møller stirrede lamslået på synet. Det, de lige havde set, var ikke kriminelle, der havde solgt deres ære for penge. Det var sande danske soldater med en vilje af stål, der satte deres eget liv på spil for at redde deres folks liv i det farligste øjeblik. Premierløjtnant Signe Møller tog sin rystende mobiltelefon frem. Hun tastede nummeret til en person, selvom knapperne var svære at trykke på grund af regnen. Generalmajor Vestergaard. Generalmajor. Der er noget, de absolut skal se på stedet nu. 6 måneder var gået. Efter den barske regntid og den varme sommer begyndte den kolde vind at blæse over Slagelsemarkerne, og perioden for det særlige genoptræningsholds officielle mission var slut. Den gamle sidegade i Slagelse var forvandlet til ukendelighed. Væltede hegn var bygget stærkt op igen, og ældres vinduesrammer var repareret pænt. Bodil Bageri dampede igen af friskbagt brød. På ydersiden af genoptræningsholdets containerbarak var der tætpakkede takkekort fra beboerne, skrevet med ujævn skrift. Den morgen var kaptajn Larsen, premierløjtnant Hansen, premierløjtnant Andersen og oversergent Nielsen iført deres nystrøede kampuniformer for første gang i 6 måneder. Deres juridiske straf var blevet reduceret på grund af deres indsats under jordskredet sidste sommer, men ingen vidste, hvad der ville ske med deres militære status. I dag var den dag, deres skæbne skulle afgøres. De 4 mænd stod foran generalmajor Astrid Vestergaard i den 1. brigades generalmajorkontor. Bag dem stod premierløjtnant Freja Jensen og premierløjtnant Signe Møller, som havde afsluttet deres tilsynsmission. Luften i kontoret var tung.
Generalmajoren sad ved sit skrivebord og bladrede tavst gennem en tyk mappe, der indeholdt rapporter om deres samfundstjeneste i de sidste 6 måneder, jordskredsrapporten og beboernes underskriftsindsamlinger. Efter lang tids stilhed løftede hun hovedet. Hendes blik var stadig iskoldt, men komplekse følelser fløj forbi i det. Løft hovedet. De løftede hovederne. Deres øjne, der for 6 måneder siden rystede af skam og frygt, var væk, og i stedet var der soldaterøjne, der roligt afventede deres dom. Jeg hørte om jeres indsats ved jordskredet i sommer. I reddede 4 værdifulde liv. Befolkningens ros er stor, men generalmajor Vestergaards stemme sænkede sig. Det renser jeg dog ikke for den forbrydelse, I først begik, forbrydelsen mod at besudle en soldats ære. De 4 mænds skuldre trak sig sammen. I er stadig kriminelle. I har forrådt folkets tillid og plettet jeres generalmajors ansigt. Kaptajn Larsen trådte et skridt frem. Generalmajor, vi accepterer enhver straf. I de sidste 6 måneder har vi dybt indset, hvor stor en forbrydelse vi har begået, og hvem vi skulle beskytte. Hvis de beordrer os til at træde ud af militæret, vil vi adlyde. I hans stemme var der ikke resignation, men oprigtig anger. Generalmajor Astrid Vestergaard stirrede tavst på ham, og hun tog noget ud af skrivebordsskuffen. Det var et brev fra Bjarne Jørgensen, lederen af den sorte skygge, som var i fængsel. Sammen med brevet, der fortalte, at han var ved at lære tømrerfærdigheder i fængslets erhvervsuddannelse, var der et foto af en lille træstol, han havde lavet klodset. I slutningen af brevet stod der: Generalmajor, jeg lærer først nu, at styrke er meget sværere at bruge til at bygge noget end til at ødelægge. Vil jeg også få en chance igen? Generalmajoren lagde brevet roligt ned og tog i stedet 4 forseglede kuverter frem og lagde dem på bordet. I gav mig den største ydmygelse, men I gav mig også den største lektie. At fjenden ikke kun er hinsides grænsen, men også i vores egne dovne og arrogante hjerter. Hun rejste sig op og stod foran de 4 mænd. Jeg har besluttet mig for at give jer en chance til. Det betyder, at jeg ikke vil give jer muligheden for at flygte i vanære. De 4 mænds øjne udvides. I er soldater. Hvis en soldat har begået en forbrydelse, skal han betale for det på den mest soldateragtige måde. Hun rakte kuverterne ud en efter en. Dette er jeres nye stillingsordre. Kaptajn Larsen åbnede kuverten med rystende hænder. Stilling: kompagnichef for den 1. brigades opklaringsenhed. Stilling: delingsfører for den 1. brigades grænsekontrollenhed. Stilling: instruktør for den 1. brigades rekrutskole. De stillinger, de havde fået, var de hårdeste, koldeste og mest ensomme i hele 1. brigade tjeneste i frontlinjen. De penge, ære og komfort, I ønskede, findes ikke der. Kun barsk kulde, skærende vind og det tunge ansvar for at vogte hegnet hver nat. Generalmajor Astrid Vestergaards øjne gennemborede dem. Find den ære, I mistede som soldater, tilbage præcis der med jeres sved og dedikation. Dette er den sidste genoptræning, jeg giver jer. Hvis I falder sammen der, er jeres militære karriere slut. Kaptajn Larsen kunne ikke holde tårerne tilbage og hilste. De 3 andre gjorde det samme. Angrens tårer løb ned af deres øjne. Generalmajor, tak. Vi vil leve et liv, hvor vi aldrig igen skammer os over at være danske soldater med al vores styrke. Fremad! Fremad! De 4 officerer og sergenter forlod generalmajorkontoret med den største og mest rungende honnør i deres karriere. Nu var kun generalmajor Astrid Vestergaard, premierløjtnant Freja Jensen og premierløjtnant Signe Møller tilbage i rummet. I har også arbejdet hårdt. Generalmajoren smilede endelig mildt. Det må have været hårdt for jer at overvåge jeres faldne seniorofficerer, men I har fuldført missionen fremragende. Især jeres rolige reaktion ved jordskredet var meget imponerende. Ikke noget, generalmajor. Jeg har modtaget rapporter om, at beboerne i Slagelse er meget kede af, at genoptræningsholdet skal opløses, sagde premierløjtnant Signe Møller forsigtigt. Ja, det er sandt. De ældre var meget kede af, at vi skulle rejse. Generalmajor Astrid Vestergaard kiggede ud af vinduet mod Lillebælt i det fjerne. Derfor har jeg besluttet mig. Det særlige genoptræningshold skal ikke opløses. Tværtimod vil det blive udvidet til en formelenhed. En formelenhed? Ja.
Vi opretter civil-militær samarbejdsstøttekompagni under den 1. brigades ingeniørregiment. Generalmajoren vendte sig mod de 2 premierløjtnanter. Hendes øjne lyste igen. Og jeg agter at udnævne de 2 officerer fra jagerkorpset, der bedst kan udføre missionen, til den 1. kompagnichef og vicekompagnichef. Premierløjtnant Freja Jensen og premierløjtnant Signe Møllers øjne spærredes op. Det var en opsigtsvækkende udnævnelse. I har i de sidste 6 måneder bevist, at der er en stærkere magt end geværer og knive. I lærte, at genopbygningen af et knust hjerte er lige så vigtig som at ødelægge fjendens stillinger. Jeg vil have jer til at bruge den erfaring til at blive den stærkeste bro mellem vores brigade og folket. De 2 kvindelige officerers hjerter brændte. Dette var ikke blot en stilling. Det var en ordre om at videreføre den vej generalmajeren selv havde banet, et stærkt, men varmt lederskab. Vi adlyder ordren, fremad. Senere samme eftermiddag inspicerede generalmajor Astrid Vestergaard igen frontlinjehegnet. Solnedgangen farvede grænsen rød. Hun stod fast og kiggede mod nord. Hendes ansvarsområde var nu renset for både indre og ydre fjender. Danmarks første kvindelige generalmajor. Hendes stållilje blomstrede i dag varmest og stærkest på det koldeste sted. Den første sne faldt. En barsk vintervind, der ikke skelnede mellem ven og fjende, slikkede hen over den demilitariserede zone. På et af de koldeste og højeste steder i Danmark syd for hegnet, i en post ved den 1. brigades grænsekontrol. I det bæksorte mørke stod 2 silhuetter med hjelme og stirrede ubevægeligt mod nord i den skærende vind. Det delingsfører. Lige nu derovre ved den sorte højderyg. Stemmen fra rekrutten, der bar nattesynsbriller, og som netop var blevet tildelt enheden, og for første gang i sit liv var på vagt ved frontlinjehegnet med skarp ammunition, rystede af frygt og kulde. Han blev spændt i hele kroppen ved den mindste lyd af en knækkende gren i vinden. Hvad så du, menig Kim? Spurgte delingsfører premierløjtnant Hansen, der stod ved siden af ham, med en lav og rolig stemme. Billedet af den slagne mand, der for 6 måneder siden var tynget af ulovlig spillegæld og trukket ind i genoptræningsholdet, var fuldstændig forsvundet. Hans øjne lyste klarere og koldere end vinterluften. Der, en hvid genstand for forbi. Jeg tror ikke, det var et rådyr. Godt, menig. Hold hovedet koldt. Tag en dyb indånding. Jeg tjekker efter. Han, i fortiden, ville have skældt og råbt af rekruttens klodsede rapport i kulden. Fokuser, mand, ville han have råbt. Men den nuværende premierløjtnant Hansen var anderledes. Han klappede rekrutten på skulderen og tog selv øjet til det højteknologiske overvågningsudstyr. På varmeskærmen var den sorte højderyg stille. Intet med kropsvarme kunne ses mellem træerne, der rystede i vinden. Menig Kim, kom herhen og se med mig igen. Han kaldte rekrutten hen til sig og kiggede sammen på skærmen. Vinterhegnet laver mange lyde. Lyden af jorden, der fryser og knækker. Lyden af vinden, der hyler, når den rammer iskrystaller. Og lyden af sultne dyr, der bevæger sig derover. Det du så var nok en snefyldt gren, der knækkede og faldt i vinden. Han forklarede roligt, indtil rekrutten var helt beroliget, og han åbnede sin termoflaske og hældte en kop varm kaffe op. Men det er en fremragende holdning, at du er spændt og på vagt. Dette er et sted, hvor ikke engang 1 sekunds uopmærksomhed kan tolereres. Godt gået. Rekrutten, der modtog den varme kaffe, lyste op af respekt for delingsføreren, der i stedet for at skælde ud, opmuntrede ham. Premierløjtnant Hansen smilede svagt, da han igen kiggede mod nord. Han huskede pludselig den krøllede silkepunkt fra Bodil Bageri i Slagelse Midtby. Det, han nu stod og vogtede i denne skærende kulde, var netop denne rekruts almindelige hverdag og den ældre kvindes blodige liv. Han, der havde forsøgt at jagte penge og ære, indså endelig vægten af det, han skulle beskytte, på det koldeste og mest ydmyge sted. Samtidig i et barsk bjergrigt område i Jylland. Kaptajn Larsen, dækket af sort camouflagecreme fra den 1. brigades opklaringsenhed, kravlede i fremrykning op ad en snedækket højderyge. Han var i spidsen for en vinterøvelse i infiltration af fjendens linjer. Hans åndedræt var anstrengt, men hans øjne var mere levende end nogensinde. Og på eksercerpladsen ved rekrutskolen i Slagelse skar en rungende stemme gennem morgenluften. Grundlaget for en soldat er eksercits.
Jeres hvert skridt bærer på jeres forældres og søskendes liv. Vær fuldt fokuseret. Oversergen Nielsen var blevet en instruktør, der var strengere end nogen anden. Men hans træning indeholdt ingen vold eller uværdig ydmygelse. Kun essensen af den soldaterånd, han havde erkendt, da han satte sit liv på spil under jordskredet. De var alle i færd med at genvinde deres ære i generalmajor Astrid Vestergaards sidste genoptræning. En uge senere, på torvet i en lille landsby nær Lillebælt, blev den officielle etableringsceremoni for den 1. brigades civil-militære samarbejdsstøttekompagni afholdt. Under den 1. brigades militærorkesters kraftige fanfare stod kompagnichef kaptajn Freja Jensen og vicekompagnichef premierløjtnant Signe Møller i deres skarpe gallauniformer foran de opstillede tropper. Begge var for nylig blevet forfremmet på grund af deres fortjenester. På podiet stod generalmajor Astrid Vestergaard, og ved siden af hende sad ikke den lokale borgmester eller politiker, men repræsentanter for landsbyen, herunder Bodil fra bageriet, som de mest ærede gæster. Generalmajor Astrid Vestergaard trådte op på talerstolen. Ærede borgere i Slagelse og stolte soldater fra vikingeholdet. Hendes stemme var varm, men kraftfuld. Man sammenligner ofte soldater med en mur. En solid mur, der afværger fjenden. Men i dag står vi her for at blive en bro i stedet for en mur. Hun pegede på kompagniets nyligt oprettede fane. På fanen var der i stedet for geværer og knive et symbol på hænder, der holder hinanden, en stærk bro og et ingeniørtandhjul. Vores civil-militære samarbejdsstøttekompagni vil nedbryde mistillidens mur mellem militæret og folket og bygge den stærkeste bro af tillid. De vil bære hakker og hammere i stedet for geværer. I stedet for at ødelægge fjendens stillinger, vil de bygge diger, der er faldet sammen under oversvømmelser, og åbne vejen til naboer, der er isoleret af storm. Vi vil bevise, at militæret er tættest på folket, så mørke kræfter som den sorte skygge ikke tør nærme sig. Generalmajeren overrakte personligt kompagniets fane til kaptajn Freja Jensen. Kompagnichef kaptajn Jensen, jeg befaler dig at lede den 1. brigades civil-militære samarbejdsstøttekompagni. Hold beskyttelsen af folkets liv og ejendom i samme vægt som at besejre fjenden. Jeg adlyder ordren. Fremad, kaptajn Jensen hilste skarpt. Det var da Bodil Bageri vaklede op på podiet. Hun bar et fad med varme rødgrød med fløde, som hun lige havde lavet. Vores generalmajor, vores kaptajn. Jeg er ikke god til ord, men dette er vores landsbys hjerte. Tag imod det. Nu er I vores døtre og vores børnebørn. Den ældre kvinde tog kaptajn Jensens og premierløjtnant Møllers hænder tæt og fik tårer i øjnene. De 2 kvindelige officerer, der var toptrænede operatører fra jagerkorpset, fik også tårer i øjnene ved varmen og vægten af den varme rødgrød, de fik i hånden. Dette var et øjeblik, der var tungere og mere ærefuldt end nogen medalje. Før etableringsceremonien var helt slut. Kompagnichef, nødsituation, operationschefen løb frem. På grund af dårligt vejr er den eneste adgangsvej til landsbyen Svendstrup inde i civilkontrolzonen nord for Lillebælt fuldstændig isoleret. Vi har modtaget en nødopkald fra landsbyens ældste. En ældre person har vejrtrækningsproblemer. Alles blikke rettede sig mod kaptajn Freja Jensen. Feststemningen blev øjeblikkeligt til en reel situation. Kaptajn Jensen tøvede ikke. Hun sprang ned fra podiet og stillede sig foran kompagniets soldater. Ceremonien er hermed slut. Hele kompagniet skal straks indsættes i aktion. Hendes stemme var den kolde stemme fra den tidligere jagerkorpset teamleder, vicekompagnichef premierløjtnant Møller. Oprethold straks kommunikationen med brigadens sygehus og anmod om helikopterstøtte. 1. Deling. Forbered sneskudningsudstyr og militærkøretøjer til udrykning. 2. Deling. Sørg for nødproviant og medicinsk udstyr. Hele kompagniet forlader dette torv inden for 15 minutter. Fremad, fremad. Det nyligt oprettede civil-militær samarbejdsstøttekompagni løb uden tøven mod det mest barske katastrofeområde i det øjeblik, deres etableringsceremoni fandt sted for at bevise deres eksistensberettigelse. Generalmajor Astrid Vestergaard kiggede på deres energiske rygge med det mest pålidelige og stolte blik. Måneder senere,
I et besøgsrum i et fængsel i Jylland sad 2 personer over for hinanden med en tyk glasvæg imellem sig. På den ene side generalmajor Astrid Vestergaard, den stolte 2-stjernede generalmajor i hæren. På den anden side Bjarne Jørgensen, fangen i blå uniform med kortklippet hår. Bjarne Jørgensen turde ikke kigge generalmajoren i øjnene og holdt hovedet bøjet. Du ser meget bedre ud. Bjarne Jørgensen tøvede og løftede hovedet ved generalmajorens uventede ord. I stedet for den gamle arfyldte voldsomhed var der et udtryk af tomhed og afmagt i hans øjne. Generalmajor, hvorfor besøger de en som mig? Jeg modtog dit brev. Generalmajoren tog et foto op af sin taske og satte det fast på glasvæggen. Det var et foto af en lille, men robust træstol. Han havde lavet klodset i fængslets tømrerværksted. Du er ret dygtig. Jeg gjorde det bare, fordi jeg blev beordret til det. Det tror jeg ikke. Generalmajoren stirrede gennemtrængende på ham. Din knytnæve blev kun brugt til at ødelægge folk. Men denne hånd har skabt noget. Hvad var sværest at ødelægge eller at skabe? Bjarne Jørgensens grove hænder begyndte at ryste. At skabe var 100 gange sværere. Hvis jeg slog forkert med hammeren, splittedes træet. Hvis jeg snittede forkert med høvlen, blev alt ødelagt. At ødelægge et menneske tog kun et øjeblik. En stor tåre faldt fra hans øje. Bjarne Jørgensen, du misbrugte din magt. Som straf rådner du væk her i dine unge år. Lovens dom ender her. Men den virkelige dom begynder, når du kommer ud herfra. Generalmajorens stemme blev iskold. Hvis du igen bruger den magt til at plage og få folk til at græde, finder jeg dig, uanset om jeg er øverstkommanderende i hæren eller bonde på landet, og jeg smider dig herind igen med mine egne hænder. Husk det. Bjarne Jørgensen nikkede af frygt. Men generalmajorens stemme blev lidt blødere. Men hvis du bruger denne hånd til at skabe et sted, hvor nogen kan hvile sig for et øjeblik, ligesom denne stol, og til at bygge væltede hegn op igen, så er jeg villig til at sidde på den stol, du har lavet, og spise et måltid, du har lavet til mig. Hun rejste sig. Valget er dit. Brug den resterende tid på dybt at overveje, om den hammer, du svinger, skal være et våben, der skader folk, eller et redskab, der redder folk. Bjarne Jørgensen kunne ikke sige mere. Han stirrede grædende på det lille foto af stolen, der hang på glasvæggen, indtil generalmajorens ryg forsvandt helt. Han græd og græd. Et år er gået. Igen en kold fredag aften i den gamle Dragør i Slagelse. Efter tumulten for et år siden var værtshuset tværtimod blevet en stor succes. Berømmelsen som værtshuset, hvor generalmajoren fangede bøller, havde spredt sig. I hjørnet af værtshuset, præcis på samme plads som for et år siden, sad generalmajor Astrid Vestergaard alene og grillede tavst stegt flæsk. Hun var stadig i civilt tøj. Generalmajor, er de her igen? Bodil Barri kom venligt med tilbehørsretter. Bodil, en akvavit, tak. Skal de drikke alene i dag også? Jeg ser ikke de smukke officerer, de havde med sidst. De har travlt, smilede generalmajoren blidt. En af dem er sikkert i gang med at skovle sne et sted i civilkontrolzonen nu, og den anden er nok i en medicinsk helikopter med en patient. De kvindelige soldater arbejder hårdt. Ikke hårdt arbejde, men en mission. Generalmajoren fyldte sit glas. Hun tænkte på det sidste år. Premierløjtnant Hansen, der blev genfødt ved hegnet i kulden. Kaptajn Jensen, der med sit solbrændte ansigt ledte genopbygningen efter oversvømmelsen. Og Bjarne Jørgensen, der sandsynligvis var ved at lære tømrerfærdigheder i fængslet. Den hær, hun drømte om. En hær, der er stærk, men ikke arrogant, skræmmende, men beskytter de svage. Hendes genoptræning havde måske været den barskeste lektie, hun havde givet til sig selv. Hun løftede det første glas og bukkede let over for den tomme plads over for sig. For folket. Og hun tømte glasset. Hun fyldte det andet glas. Denne gang kiggede hun rundt i værtshuset. De larmende og grinende civile. De unge soldater, der var på orlov. Den fredelige hverdag, hun havde beskyttet. Og for mine kammerater, der beskytter denne fred. Hun tømte det andet glas. Hun fyldte det sidste glas. Hun tænkte på vægten af de 2 stjerner på hendes skulder. Jagerkorpsets styrke af stål og generalens værdighed som en lilje. De var ikke forskellige. Den stærkeste magt er i sidste ende den magt, der redder mennesker. Fremad.
Generalmajor Astrid Vestergaard smilede roligt og fast foran det varme bålfad. Stålliljen, der lyste stærkere end nogen stjerne i den danske nat. Tak fordi du så med i dag. Hvis du kunne lide videoen, så abonner og giv et like.